Vi længes alle sammen efter julesne, men når jeg kigger ud af vinduet, er der ikke så meget at se. På tv hører jeg alle sige, det er snart, men jeg ser kun overtræk og minus på mit Mastercard. Så ud over reklamer fra oktober med lidt lys og pynt, er der ikke så meget, der siger mig, at min yndlingshøjtid er begyndt. Jeg vil have julefrokost der med alt for meget snaps og hotte nissepiger, der gerne flasher deres babs. En under mistelten, hvor du sikker på at møde den alt for stive sekretær, der piller i sit skud. Vi vil rigtig gerne have, I får en glædelig jul, og håber I endnu en gang vil nyde i vores julekugler. En tur på skøjter med min scoring fra i går, hun var nok ikke så lækker, men man må jo tage, hvad man kan få. Da hun kopierede røven på min chefs kontor, var jeg solgt og spurgte, om ikke vi skulle holde jul med hendes mor. Men det at følge ønskesedler er da nok det værste gøjl. For jeg mener, alle mennesker skal have gummilegetøj. Jeg vil have julefrokost der med alt for meget snaps og hotte nissepiger, deres babs. En under mistelten, hvor du sikker på at møde den alt for stive sekretær, der piller i sit skud. Vi vil rigtig gerne have, I får en glædelig jul, og håber I endnu en gang vil nyde i vores julekugler. Er det virkelig dig, der er julemand? Nej, jeg har det for pjort. Hvad fanden tror du selv, jeg laver den her skoddrag? Alt det lort med jask igennem, skorstenen er da mega larm. Gud er jeg da ej for tyk, fordi mit tøj det sidder stramt. Jeg er træt af al jeres kære julemand, jeg ønsker mig. Ja, I får gaver, men I får den fandme ikke af mig. Jeg vil have julefrokost der med alt for meget snaps.